fedt. Altså det her med, at man har sådan en sixpack. Jeg ved, at tyngdeloven den virker. Nu har jeg fået sådan en frustase. Min kone sagde til mig, Per, du er blevet tyk. Hvorfor er du blevet det? Så sagde jeg til min kone, det er simpelthen fordi, jeg får bulimi, demens. Så bulimi, demens, hvad betyder det? Jo, jeg æder, men jeg glemmer at brække mig. Det var galt. Argumenter kan være mange ting, og jeg synes simpelthen bare, at vi skal kaste ud i det. Der er sikkert nogen af jer, der har hørt det før. Markedet det bliver mættet, det kan jeg simpelthen ikke arbejde med det her. Er nogen af jer, der har hørt det før? Et par enkelte her. Lad os nu tænke os tilbage. Jeg kan huske, at mine forældre købte deres Jensen TV i sådan en trækasse i sort-hvid. Og så var der sådan nogle kæmpe store gløderør bagpå. Det blev kraftedeme så varmt, man kunne simpelthen spejle æg bagpå det. Og så skete det, at vi fik et farve-tv. Altså nu har de haft et tv, så udvikler tingene sig. Så fik vi et farve-tv. Og det farve-tv, de var fandme så spændende at se på. Det var en revolution. Altså uanset om der var koncert, eller hvad helvede der var, så kiggede jeg, undskyld, vandet, det er fordi jeg blev en lille smule begejstret. Så var det bare sådan, at så skulle vi se på det. Den dag der har vi fladskærm efter fladskærm efter fladskærm. Hvis jeg nu spørger folk herinde, hvor mange af jer har kun haft et tv? En nu er blandt cirka 300 mennesker, der er tilbage. Markedet kan ikke blive mættet. Det er muligt. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Svenden flytter et marked, og det gør den også med vores produkter. Det er umuligt, at vi kan mætte markedet, uanset hvor mange vi kommer til at arbejde med det her produkt. At starte noget for sent til at opnå stor vækst. Nå, det er sådan ligesom lidt med det andet. Hvor mange kopper kaffe blev der drukket i Danmark om dagen? 22 millioner kopper om dagen, bare i Danmark. Når vi så regner Norge og Finland med, så er det den region i verden, hvor der bliver drukket mest kaffe per indbygger. Nu ved jeg så, at Norge og Finland, det er jo en del af Centino-markedet. Ikke også? Så uanset hvor mange mennesker i verden, der begynder at arbejde med Centino, så kan vi ikke mætte markedet bare på kaffe. Det kan ikke lade sig gøre. Det er fysisk umuligt. Det er verdens næstmest omsat af handelsvarer. Når vi tager den vestlige verden, og vi snakker omkring omega-3 og det med at være i balance, så er det et produkt, alle mennesker i hele den vestlige verden har brug for. Og det er nødt til at tage på et kosttilskud, fordi man kan ikke selv igennem den almindelige mad kan man få det, men bare nødt til et ekstra tilskud for at få det her i kroppen, så man er i balance. Og i den vestlige verden, der bor der rigtig, rigtig mange mennesker. Så det her med, at vi ikke kan opnå vækst, det er simpelthen bare en eller anden uviden undskyldning. Den næste. Jeg har ikke tid til at arbejde med Centino. Er nogen af jer, der har hørt den før? Det er sådan en klassiker. Nå, hvad er det, du render rundt og laver? Jamen, jeg har så travlt med det ene med det andet. Hvad er det, du har travlt med? Jamen, jeg har simpelthen så travlt med hvad, siger jeg så. Jamen, hvad du har travlt med? Jamen, jeg går rundt og laver alt muligt andet, og jeg skal hjælpe en masse mennesker. Hvad er det, du skal hjælpe dem med? Jamen, det er bare noget, jeg skal, siger det. Og så skruer vi afsted hen, hvor det ikke står undskyldning. Så siger jeg til ham, nu skal jeg give dig et simpelt opskrift på, hvordan du kan komme over det med, at du ikke har tid. Du skal bare lægge din fede røv fra fjernsynet på Facebook. Der bruger du 30 timer om ugen, så har vi allerede fundet 15 timer til at arbejde med Centino. Det må jeg gerne sige til dem. Bare læg din fede røv fra fjernsynet og så på Facebook. Så har du fundet 15 timer. Bare brug halvdelen. Jeg har ikke råd til at arbejde med Centino. Det er for dyrt. Nå, det koster ellers, men man kan starte som partner for 0 kroner. Hvorfor har du så ikke råd? Så siger de tænker, hvad skal min næste undskyldning nu komme med? Hvad skal min næste argument nu være for ikke at arbejde med Centino? Jeg har ikke tid. Ja, den har vi været inde på. Men meget af det, det er jo sådan rent mentalt. Hvis jeg nu siger til dem, hvad er det? Jamen, jeg lever på SU, og jeg er arbejdsløs, og jeg er på overførselsindkomst, og jeg har fået et eller andet sygedagpenge, og der er en masse undskyldninger med et eller andet, og jamen, jeg har investeret flere millioner i mit firma, men jeg har ikke penge til alt det her frem og tilbage. Det er noget, man fortæller sin hjerne hen, at man ikke har. Hvis jeg nu siger til dem, prøv at se, nu kom det med BMW med X5 frem igen. Siger til dem, hvis du skaffer 5.000 kroner, så kan du få den her bil her, men du skaffer de 5.000 kroner i løbet af en time. De vil gøre alt for at skaffe de 5.000 kroner. Så kan de sælge bilen bagefter for 10.000, så har de så haft et overskud på 5, hvis ikke man har en BMW. Hvis man siger til de unge mennesker, hvis nu at du skaffer de penge, der skal til, så kan du købe en Mac Pro computer for halv pris, og den er fuldstændig ny. Så skal I se, hvordan de får lettet en vis blæmstil og komme ud af døren. Så skaffer de det ekstra til 1.000 kroner, det koster, for at købe en Mac Pro til halv pris. Det er bare noget, man siger til sin hjerne herinde, at det har jeg ikke råd til.
Prøv at tænke sig at starte en forretning, nu har jeg hørt i dag, for under 5.000 kroner, eller under 10.000 kroner, hvor man får et kæmpe indtjeningspotentiale, der rent faktisk kan lade sig gøre inden for det første par måneder og tjene hjem igen, så derefter er der rent overskud. Og så er der et gammelt ordsprog, der siger, at en også, og jeg selv gør ret om, det er, at det koster penge at tjene penge. Så det, man ikke har råd til det her, det er bare en eller anden dum undskyldning. For hvis den er helt banket i bund, så kan de starte som partner for 0 kroner. Det kan godt være, at de ikke får nogen produkter. Det er jo klart, at man kan ikke få nogen produkter, hvis man betaler for det. Men man kan faktisk få registreret som partner og komme i gang med sin forretning. Jeg kender for få til at starte med Sensino. En person, der er 20-årsalderen, de har mødt ca. 2.000 mennesker igennem deres liv. Så siger jeg til dem, hvad med at åbne op for Facebook for eksempel, eller Twitter, eller alt muligt andet sociale medier, du er på. Prøv at kigge i din mobiltelefon. Jamen, jeg kender ikke ret mange, så videre. Så siger jeg til dig, for hver evig eneste navn, du skriver ned på en liste, så får du 1.000 kroner af mig. Det vil sige, hvis du nu har skrevet 100 navn, så tjener 100.000. Hvordan ser det så ud? Det kan sgu egentlig godt være, at I kender på stykker af det. Det er jo bare en dårlig undskyld. Et eller andet argument for et eller andet. Det er bare, når folk bliver sig selv ikke, og de så kommer ud af det her. I kan modargumentere det hver evig eneste gang, for at være tænkt lidt smule ud af boksen. Ikke også? Det sjovt her, jeg er ikke den rette type. Har I hørt den? Ja. Massevis gange, jeg er ikke den rette type. Ikke? Hvad er profilen på en rigtig tjenepartner? Er det sådan en eller anden Leif Lallegade? Ja, nu skal vi har sådan en lækker produkt her, og så skal du bare lige skrive under her, og så kører det hele for mig, og så skal det bare lige så tjener du lige en smule penge og sådan noget, og så kører det hele bare videre. Eller en rockeren. Skriv her, Perltan, får der kraft det med på skallen. Skriv. Eller det er ham pistolsælgeren, så bare lige skrive her, så tjener du en masse penge løbet. Han kort tid, så kan jeg godt tjene en ting, så er du en million konto løbet 3 måneder ind, og så skal bare skrive under her, og så løber det. Jeg løber bare med mig, du kommer slet ikke lov til at være sammen med mig. Jeg gør det hele. Så du skal bare passe dig selv, skriv. Så kan det også være ham der siger til dig, ja, måske var det noget for dig. Jeg ved sørme ikke rigtig, om det er noget for dig. Det kunne jo også godt være, at det måske skulle vente til i morgen med at skrive under. Det kunne også, så kan vi måske tale sammen om, at det er en uge, måske ham den lidt tvivlende type. Hvad er den rette type på en Sensino-partner? Dem, der har allermest succes i Sensino, det er dem, der er villige til at lære systemet og lære det samme fra sig. Det er faktisk, hvad det kræver. Så det, du selv lærer, skal du bare lære det samme fra dig. Det er duplicerbart. Og så ellers bare følge systemet. Der er ikke en decideret profil på en Sensino-partner. Men det er ganske enkelt bare at følge systemet. Det er alt, hvad det stort set skal til. Jeg kan ikke starte nu. Jeg må først tænke over det. Er det også et argument, jeg har hørt? Ja. Den der, det har jeg ikke rigtig decideret løsning på. Jeg har kun advarsel på den der. Det der argument er en af de aller farligste argumenter, en Sensino-partner kan blive udsat for. Og det skal jeg fortælle jer, hvorfor. Det er fordi, når I sidder over for number one, absolut ham eller hende, jeg aller helst vil arbejde med i den her forretning, vil bare have vedkommende ind, så går vedkommende til, at jeg skal lige tænke lidt over det. Og så sker det, at man selv trækker sig tilbage og siger, fint, så venter jeg lige på en afgørelse fra vedkommelse. Så bare sidder og kigger. Så går dag 1, og det kan også være, til at ringe til vedkommende og sige, jeg ikke beslutte med, okay, så venter vi på dag 2. Så gik der en uge, hvor der ikke er sket noget som helst i sin forretning, fordi man har ventet på den her afgørelse fra vedkommende. Det er deres afgørelse, at de ikke vil arbejde med Sensino. Fint for det. I fortsætter. Så det der med at sige, jeg skal lige tænke over tingene, helt fint. Vi ringer i morgen over, men fortsæt ikke. I må ikke lade jeg påvirke af, at de lige skal tænke over det. Gå videre med jeres forretning. Det er deres beslutning. Vi har set det rigtig mange gange. Jeg har hørt som flere, der ikke tjener penge på Sensino. Nå, siger jeg. Hvem? Jamen, jeg har hørt om så mange. Bare nævnt 2. Jeg selvfølgelig med navn. Jamen, det var noget for en tid siden. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, siger de sådan typisk. Så siger jeg, nu skal jeg fortælle en ting. Jeg kender også nogen, der ikke har tjent penge på Sensino. Det er dem, der ikke laver noget. Laver du ingenting, får du ingenting. Det er fuldstændig rigtigt. Der er nogen, der giver op efter at have fået 2 nejer, når de prøver på at booke et møde. Fuldstændig rigtigt. Derfor tjener de ikke penge på Sensino. Men dem, der har fuldt systemet og ikke giver op, og dem, der hele tiden kører på og kommer til eventkonferencer for at lære en lille smule hver evig eneste gang, og tror på, at det her det er lykkedes, de kommer til at tjene penge. Det er med 100% garanti. Så det er med, at de siger, at jeg kender en masse, der ikke har tjent penge på Sensino, så prøv at spørge dem. Hvem? Så begynder de at væve lidt. Jeg kan også godt
så være, de ikke kendte nogen alligevel. Det er bare et eller andet dumt argument. Produkterne flyver, det er fuldstændig rigtigt, fordi kvalitet, det koster penge. Sådan er det nogle gange. Det er også derfor, en BMW er dyrere end en Audi. Sådan er det. Ej, det var for sjovt. Det var slet ikke det meste. Var du med sidste gang? Ja, produkterne de er dyre, fordi hvis man køber det billigste kaffe, og det ringeste, der er aldrig nogensinde set en kaffebøn før, og sådan noget Nespresso, nej, det hedder det ikke engang, hvad hedder det, Nescafé. Så noget, der laver syntetisk med nogle smagstoffer noget i, det er klart, der kan du drikke en kop til 10 øre. Det kan du ikke hos os, fordi kvalitet, det koster penge. Men hvis vi sammenligner os med andre aktører, der er på banen, og den måde, de laver kaffen på, så har vi næsten de samme priser, som de har. Men kvalitet, det koster. Så derfor er du fuldstændig ret i, at produkterne de er dyre. Og nu kommer min favorit. Det må være sådan noget pyramide noget. Ja, det er det, siger jeg så. Så siger jeg til dem, er det en pyramide? Ja, siger de så. Nå, men du sådan en pyramide, der går sådan her? Ja, siger de så. Du mener ham derovre, han... Peter, hvorfor har du brugt den her op? Du mener ham derovre, han tjener mere end dem hernede? Ja, lige nok sådan noget. Jamen, den er heller ikke så god. Nu har jeg fået gang i den igen. Så mener du, at dem deroppe, de tjener på det der nede, de laver? Ja, fuldstændig rigtigt. Det er sådan en pyramide nu. Og dem der nede, de tjener på dem der, de laver? Ja. Og dem der, de tjener på dem der, de laver? Ja. Og dem der, de tjener på dem der, de laver? Ja. Hvad er det dit arbejde, du snakker om? Så sidder de og kigger helt mærkeligt på hende. Mit arbejde? Ja. Du laver sgu da i sådan en ledelsesstruktur, der ser sådan her ud. Den er verdens ældste ledelsesstruktur. Chefen, han sidder oppe i toppen og tjener på alt det her, de laver i firmaet. Er det ikke rigtigt? Altså bestyrelsesformanden, der sidder i Mads Kinde Møller, der sidder heroppe, han tjener sgu da på alt det der foregår i virksomheden. Han er også godt, at bruger mest tid og har det største ansvar, men det er så godt okay. Jo. Nå. Har du nogensinde tænkt på den her, der er noget, der hedder en madpyramide? Hvor det, du ikke skal spise, det er oppe i toppen, og det, du skal spise mig af, det her nede i bunden. Ja, siger du sådan, ja, altså det er jo... Har du nogensinde tænkt på Marshavs behovspyramide? Den ser også sådan her ud. Alt det der egoistisk, det ligger oppe i toppen, det vil gerne selv vil alt det basale behov, det ligger hernede i bunden. Har du nogensinde tænkt på det? Jamen, jeg siger, har du nogensinde tænkt på den her tidspyramide, hvor det er sådan her i starten, der du lille, har du masser tid nede i bunden, og når du bliver gammel, så har du ikke så meget tid tilbage. Nej, nu skal jeg fortælle dig, hvad en rigtig elendig provisionsplan og pyramide det er for noget at sige sig til. Det er, at heroppe står jeg som director. Så her nedenunder, der har jeg 4-5 crowns, og jeg har 2 Royal Crown, og jeg har en Black Crown, der tjener mere end mig. Hvad fanden er det for en lortepyramide? De tjener mere end mig. Det er så dårligt en pyramide. Jeg har en her i Royal Crown, han bor i Langborg og spiller musik, og han muligt kører en Citroën Saxo. Det er ret pænt. Han sætter flere penge, end mig gør. End jeg gør. Er det okay? Nu skal jeg fortælle en ting til dem. Det er fuldstændig rigtigt, det er en pyramide. Sådan er hele livet. Det er en stor pyramide. Også der, hvor du arbejder. En ledelsespyramide. Der, hvor jeg kommer fra i politiet, det er også lavet sådan her. Politidirektøren, hun sidder heroppe og får resultatløn af det alle vi andre klodsparker, vi laver hernede. Der er bare den forskel, at den her pyramide, vi nu har i Centino, og den, som vores kompensationsplan er, det er rent faktisk sådan, at det ikke er positionsbestemt, hvad du tjener. Det er omsætningsbestemt. Det er derfor, lille Per, han sidder heroppe som director. Som kun arbejder i sin fritid med det her. Og så har jeg nogen her, der arbejder fuldtid. Bum, der tjener væsentligt flere penge, der gør. Er det okay? Ja. Du bliver betalt for den indsats, du laver. Det kan godt være, at jeg kun, altså når folk spørger, hvor meget tid jeg bruger på det, som jeg sagde, det var Nielsen, der selv var inde på det, så sagde nogen, de går til fodbold, jeg går til Centino. Og det er sådan et hobby, jeg har, hvor jeg opnåede at tjene næsten det samme, som jeg gør som politimand. Jeg er også i A-team. Jeg er personligt registreret 108 kunder. Jeg får ECB, jeg får RCB. Jeg var med på 5 rejser. Det er selvfølgelig bare noget, jeg laver i min fritid. Det er jo bare sådan. Prøv at tænke, hvis vi begynder at arbejde fuldtid med det. Ja. Det der, Kim var ind på det. Det, der hedder ulovligt hjemme for lov at spille, det er, at man har en pyramide, hvor der ikke findes noget produkt til en, det eneste tjener penge på,
Det er de kroner og øre, der bliver skudt ind i det. Det er det eneste, du tjener penge på, det er penge, der bliver skudt ind. Der er ingen varer. Så har I lært det. Nu har jeg haft med jura at gøre i 27 år. Den er ikke længere. Argumenter er der nok af. For at gøre det, for ikke at gøre det, og for måske at gøre det. Og det går ondt i maven hver gang, at der kommer et eller andet. Jeg fik engang en telefonopkald fra en journalist, der var skrevet en historie i en eller anden medie omkring en højstående politichef. Jeg ikke vente bare, om det var mig, han ringede til. Jeg tænkte, det var ikke mig, han snakkede om. Det var det så. Hvor det sagde, hvordan jeg kunne arbejde med ulovlig markedsføring. Det gjorde så ondt i min mave til sidst, alle mulige andre. Jeg blev grounded i den her forretning i 3 måneder, indtil min chef og jurist og fandme alle mulige kloge mennesker ind på arbejde, de fandt ud af, at det var ikke ulovligt at arbejde alligevel. Og det gør også ondt ind i min mave. Og hver gang I kommer med jeres intentioner derudad, nu ved jeg, at der er nogen, der sælger en eller anden. Man er fuldstændig klar, man kommer med det rigtige produkt, man er mavene. Kender det, man er sat super klar, når man kommer ind. Og så har man præsenteret det hele, man venter på en underskrift, så siger de, det vil jeg godt lige tænke over. Come on, mand, altså. Det er for dyrt, det er ikke råd til. Så begynder man at skal i gang med det, og det går ondt i maven, og det er fuldstændig helt naturligt. Så er det også med et almindeligt arbejde. Første gang jeg stod ude som politimand for 27 år siden, og skulle notere en, hvor jeg sagde, det var for Amager, ikke? Altså jeg prøver på at sådan komme med et eller andet københavns accent, det kunne jeg så ikke. Så sagde jeg, hvor jeg tænkte, det kører kort. Det var nok bror, man fik gården, var, sagde han. Og så skal jeg bede om mandens navn, så begyndte jeg at stå sådan med en guldvind. Det gik sådan her, fordi jeg var pisse hammer nervøs, og det summede ind i maven. Og så var en kollega, der tog fat i hånden af mig, bare håndledede i mig, og så holdt jeg op med, og sagde, du skal bare få hans kørekort, og nu ser jeg hans navn. Hvad er det, jeg skal til? Så alt start i den her branche er fuldstændig som alt muligt andet, hvad jeg laver som virkeligheden. Argumenter bliver ved med at være der, de er der i dag, de var der for 50 år siden, de er der også om 50 år. I skal bare komme ud af stepperne, det er bare dårligt undskyld for folk, de har. Jeg giver jer lidt tips om nu, hvordan man kan komme ud af det her. I skal ikke være bange for at sige noget til folk, bare sig det til dem. De sidder måske faktisk bare og venter på, at de kommer ud af den her negative tankegang. Og negativ tankegang, det er en af de opfordringer til, hvorfor man hele tiden skal lytte til CD'er og læse bøger. Det er for at få sin egen hjerne til at holde sin kæft om alt muligt dårligt og negativt, man har herinde. Ud med det pis! Mine damer og herrer, nu skal I bare blive siddende, ikke? Vi er ved at være færdige. Jeg fik lov at lukke bællet af i dag, og håber, at I har haft en fornøjelig dag, og lært noget, og fundet nye idéer osv. Og vi glæder os rigtig meget til, at vi fyre en second nytårsaften af hernede den første weekend i det nye år. Men inden vi skal til afsted herfra, så er stor respekt for alt muligt andet. Så er der en masse mennesker, der har hjulpet med at få den her dag til at fungere. Så andet har vi Rasmus, der sidder over i Sydsjælland gennem stor hånd.